Hvad er det? Jamen det er en person, der ikke har et sted at bo, så de lever ofte på gaden, tænker jeg. Jeg ved faktisk ikke, om de har. De kan vel være på sådan nogle væresteder og sådan noget, men jeg ved ikke, om man må være der hele tiden, eller hvad reglerne egentlig er. Hjemløs er? Ja, Hvad er det? det er en, der bor på gaden. En hjemløs, det er en mand eller en dame, der bor på gaden, fordi at hun ikke har råd til et hus. Hjemløse tror du, der bor i Danmark? Godt spørgsmål. Hvor mange? Jeg tror, der er måske... det var det svært, for der kan vel også være andre end... Altså, det er danskere, eller kan det også være andre mennesker? Altså, Det er bare hjemløse i Danmark. Hjemløse i selve Danmark. Jeg tror, der findes 2.000. Nej, det er for mange. Nej, så mange findes ikke. Jeg tror, der findes 600. Hjemløse tror du, der bor i Danmark? 1000. Jeg tror, der er mellem 800 og 1000 hjemløse i Danmark. Hvornår er man hjemløs? Hvornår? Altså, jeg tænker, hvornår man er hjemløs, det er vel, hvis man er blevet smidt ud af sin lejlighed, man sikkert ikke har kunne betale penge til huslejen, og man ikke kan finde ud af, at det kan være, at man ikke kan få optaget lån til at få en ny lejlighed. Så jeg tænker, det er, når man bliver smidt ud af sin lejlighed, eller ikke kan betale sin lejlighed. Og så kan der også være andre mennesker, der måske kommer op til Danmark, som håber på et bedre liv, men som ikke kan få måske asyl, eller som ikke har andre muligheder, som bor på gaden. Hjemløs. Når man ikke har noget hus at bo på gaden. Hjemløs, når man bor på gaden, og man ikke har råd til et hus. Hvilken form for indtægter tror du, de hjemløse har? Jeg tror, at man kan få sådan en overlevelsespenge, og jeg ved ikke, om det er en cirka 50'er, man får, hvis man møder op på kommunen. Og så kan man få en 50'er om dagen. Så skal man møde op, jeg tror, man skal møde op hver eneste dag. Og så tror jeg, man får 50 kroner, som man har til mad at leve for. Det tror jeg. Indtægter tror du, de hjemløse har? Pant. Hjemløse, de har indtægter fra pant, og så har de indtægter fra statens tilskud. Hvordan kan samfundet hjælpe de hjemløse? Jamen, jeg tror, det er rigtig godt for de der væresteder, hvor der er nogle ansatte på et sted, som hjælper dem med at komme ind, og de kan få noget at spise og en seng at sove i. Og, jeg tror egentlig, at de har brug for, at der er nogen, der passer på dem. Og man kan jo sige, at det allerbedste vil jo være, at de kan få et arbejde og sådan noget, men det er nok ikke realistisk, at alle kan få det. Der er nok mange andre, der også skal have arbejde, men at de så i hvert fald har et sted, at de kan være, så de ikke skal bo ude på gaden og leve sådan et liv. Hvordan kan samfundet hjælpe de hjemløse? Jeg synes, at der skal være højere pant, så de kan få nogle flere penge for deres flasker. Noget mod de hjemløse, jeg synes, de skal have en fair chance i livet. Hvad du om de hjemløse? Jeg synes faktisk, det er synd for dem. Jeg får rigtig ondt af dem. Og ofte så tror jeg faktisk også, at man også kan blive lidt bange for dem, fordi man ved ikke, ligger de der på grund af, at de har måske er der nogen, der er på stoffer, eller måske er der nogen, der er psykisk syge, eller et eller andet, som gør, at fordi normalvis så vil man jo så sige, at man bor ikke på gaden. Så derfor tror jeg også, at man både synes, det er synd, men man kan måske også godt, man ved ikke, jeg vil aldrig gå hen og ruske i en og sige, hvad så, hvad laver du her? Igen, så tror jeg bare, at man er lidt bange for os, hvorfor ligger de der, hvad er det, er de på nogle stoffer eller et eller andet? Hvad synes du om de hjemløse? De er da meget flinke, tror jeg. Noget mod de hjemløse, jeg synes, de skal have en fair chance i livet. Sende dem penge til en hjemløs? Nej, det har jeg ikke. Jeg har gået forbi nogen, men de har ligget under så et tæppe, og jeg vil sige, at jeg har faktisk engang, der var en, der tikkede om noget, så havde der lige nogle lakridser i lommen. Så havde der igen nogle lakridser, men det var fordi jeg ikke havde nogen penge. Altså, jeg havde ikke noget mod at give dem 10 kroner eller et eller andet, hvis de bad om det. Der har jeg faktisk ikke noget mod. Men jeg har faktisk ikke lige sådan oplevet, at der er nogen, der er kommet hen og bedt mig om penge på den måde. Nogensinde givet penge til en hjemløs? Nej. Ja, jeg har givet penge til hjemløse.